Absolute beginners, 20 plus basic questions and answers. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jeg hedder Erwin. Jeg hedder Erwin. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Jeg kommer fra Danmark. Hvilket sprog taler du? Hvilket sprog taler du? Jeg taler dansk, engelsk og fransk. Jeg taler dansk, engelsk og fransk. Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i København. Jeg bor i København. Arbejder du? Arbejder du? Ja, jeg arbejder. Ja, jeg arbejder. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg er dansklærer. Jeg er dansklærer. Studerer du? Studerer du? Nej, jeg studerer ikke. Nej, jeg studerer ikke. Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Jeg er år gammel. Jeg er 30 år gammel. Jeg er 35 år gammel. Jeg er 40 år gammel. Jeg er 45 år gammel. Jeg er 50 år gammel. Hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? Mit telefonnummer er 42 44 14 91 14 91 42 44 14 91. Hvad er klokken? Hvad er klokken? Klokken er 1 minut over 3. Klokken er 1 minut over 3. Hvad dag er det? Hvad dag er det? Det er onsdag. Det er onsdag. Hvad dato er det? Hvad dato er det? Det er den 7. september. Det er den 7. september 2022. 2022. Hvad er dit CPR-nummer? Hvad er dit CPR-nummer? Det mhm, mhm, mhm. Mm. Har du familie? Har du familie? Ja. Ja. Jeg har familie i Danmark og i Frankrig. Ja. Jeg har familie i Danmark og i Frankrig. Er du gift? Er du gift? Ja. Jeg er gift. Ja. Jeg er gift. Nej. Jeg er ikke gift. Nej. Jeg er ikke gift. Har du børn? Har du børn? Ja. Jeg har 2 børn. Ja. Jeg har 2 børn. Nej. Jeg har ikke børn. Nej. Jeg har ikke børn. Har du en kæreste? Har du en kæreste? Ja. Jeg har en kæreste. Ja. Jeg har en kæreste. Nej. Jeg har ikke en kæreste. Jeg har ikke en kæreste. Har du venner i Danmark? Har du venner i Danmark? Ja. Jeg har venner i Danmark. Ja. Jeg har venner i Danmark. Har du en cykel? Har du en cykel? Ja. Jeg har 2 cykler. Ja. Jeg har 2 cykler. Har du en bil? Har du en bil? Nej. Jeg har ikke en bil. Jeg har ikke en bil. Har du kæledyr? Har du kæledyr? Nej, jeg har ikke kæledyr. Men jeg elsker katte. No, but I love cats. Mhm.
Så. Nej, jeg har ikke kæledyr, men jeg elsker katte. Kan du lide at bo i Danmark? Kan du lide at bo i Danmark? Ja, jeg kan lide at bo i Danmark. Ja, jeg kan lide at bo i Danmark. Det var det. Absolute beginners, 20 plus basic questions and answers. Vi ses. Hej hej.